Andreas Bo har fået mod på en solokarriere og er netop nu inde for en Blachman i X-Factor, mens Lise Rønne venter spændt udenfor på resultatet. Så bliver det rigtig, rigtig spændende nu. Woo! Lise Rønne? Ja! Det lyder som om, det gik rigtig godt. Ja, det gjorde det ikke. Nej, selvom Blachman han er skaldet, så kan han godt være hård. Nå, så han var meget streng, eller hvad? Ja, det var han, men så sagde jeg også det med, nu må vi hellere se fremad, Blachman. Sagde du virkelig det til ham? Ja, det gjorde faktisk det, sagde jeg lige op i hans åbne ansigt. Men så sagde han, ud! Ud, så det var ren black out, mand. Ja, du forstår. Ja, men gav han dig også nogle gode råd, du kan bruge til noget? Ja, det synes jeg bestemt. Ja, i den grad, han sagde til mig, at jeg var en stor idiot, som var ved at drukne i egen narcissisme. Og den synes jeg alligevel, den laser, den kan jeg rigtig godt bruge. Du er da ikke den rigtige Lise Rønne. Nej. Ja, for det der er en dealer-tjavs. Ja. Men så er du ikke gerne en plagiat? Nej.